så er der også medynk som tema, eller medfølelse. Medynk er et tema, som vi ikke umiddelbart er stødt på i den første sang og i sang 22, men vi ser det i sang 24, blandt andre hos Achilleus, når kong Priamos kommer for at købe sin søn Hektors lig fri. Og vi ser her en ny side af Achilleus, hvor han viser sine følelser, som han ikke har gjort førhen. Priamos siger på side 392 i sang 24, vers 501-506. Hektor, for hans skyld kommer jeg her til Akajernes skibe. Ham vil jeg nu købe fri, og jeg bringer dig talløse gaver. Hvis du der guderne agt og ynk mig selv i min elle, tænk på din egen far. Langt mere at ynke er jeg dog. Jeg, som er gået så vidt som ingen ellers i verden. Jeg, som har grebet og kysset min sønnetabs volder på hånden. Og Achilleus forventer vi måske vil svare Priamos igen med en røffel, eller at han ikke vil tage imod Priamos gaver, som han har med, og frigive Hektors lig. Og han kunne måske endda bruge chancen på at gøre kongen af Troja ondt, nu hvor han er kommet herhen frivilligt. Men pludselig får den ellers så brutale og angrebne Achilleus medfølelse med Priamos. Og da han kommer til at tænke på sin egen far, og vi ser altså, at Achilleus har et ondt punkt over for sin egen far, fordi han ikke er tæt på ham og er der for ham. Og det vækker følelserne i Achilleus, som vi ikke har set det før. På side 393 i sang 24, vers 511 til 512, der står, mens Achilleus græd ved at minde sin far og Adder Patroklos sin ven, og det lød gennem huset af hulten. Og så også i vers 516-518, hvor der står, grebet af ynk ved hans grånende isse og grånende hage talte han da. Stakkel utallige sorger har han måttet bære i hjertet. Det er altså det her, Achilleus siger til Priamos, og han vil gerne frigive Hektors lig, og han vil endda også have, at Priamos skal blive der og spise sammen, og han vil have ham til bords, og han må også gerne sove i Achilleus lejr. Og den her reaktion, den er ret uventet i forhold til, hvad vi ellers ved om Achilleus. Og vi har ikke rigtig set Achilleus lukke op for sine følelser før i for eksempel sang 1 og sang 22. Bortset lige fra, da Agamemnon tog Achilleus stavepige på Briseis fra ham. Men nu i sang 24 ser vi en anden side af Achilleus, hvor han lukker op for følelserne, og han får medvind for Priamos. Vi ser altså en udvikling hos Achilleus i Iliaden. Og når han lukker op for følelserne, så fremstår han ligesom mere menneskelig end før, hvor vi hovedsageligt har set ham som en kriger, som var sulten efter hæder, næsten en maskine. Og vi, læseren, eller dem, der lytter til rapsoden, vi får også medynk med Achilleus. Og vores empati kommer til at ligge hos Achilleus igen, ligesom den gjorde i starten af Iliaden. Men hvor den i sang 22 ryger over til Hektor, da Achilleus er ved at slå ham ihjel. Så er vi empati med Hektor. Men her til slut i sang 24 kommer vores empati til at ligge hos Achilleus samt Priamos igen, fordi han lukker op for følelserne. Og det er ligesom den her hjem-ud-hjem-komposition. Empatien starter hos Achilleus, kommer væk, og så tilbage til Achilleus igen. Medynk er så også set hos guderne. Blandt andre Apollon følger medynk for Hektor, og også alle hans efterladte, hans far, hans mor, hans kone og søn, og så alle de andre trojanere. Og det kommer til udtryk ved, at Apollon ikke lader Hektors lig få en eneste skramme, når Achilleus er ude at skænde livet. Der står i sang 24, men Phoebus og Apollon beskyttede hvert gry hos... vi prøver lige igen. Men Phoebus og Apollon beskyttede hvert gry Hektor mod rift og mod skramme, i ynk over helten, død som han var, og dækkede ham helt med den gyldne Aegide, for at bevare hans hud, når han slæbtes afsted efter vognen. Og det var så vers 18-21, side 380. Der står også på side 380 i vers 23-24, at
Guderne i deres lykke så med ynk og befalede Argos-dræberen straks i smug at få livet af vejen. Men det er ikke alle, der er enige med flertallet af guderne og med Apollon. Hera og Poseidon og Athene følger ikke med ynk for Hektor, fordi de er imod trojanerne. Og det viser, altså uenigheden blandt guderne viser, at de har de her menneskelige træk, som jeg kan se gennem det meste af bogen. Også det, at de føler med med nogle af karaktererne, med nogle af menneskerne i fortællingen, viser også, at de har nogle menneskelige træk, og de ved ikke præcis, hvordan de vil træffe beslutningerne, og ved ikke helt, hvilken skæbne de skal give menneskerne. De diskuterer ligesom, hvad der skal ske med menneskene. Det viser, at de er lidt i tvivl om ting og har nogle menneskelige træk. Apollon prøver så at tale Hera og Poseidon og Athene til fornuft, og han siger: Guder, var I dog rå og ufølsomme. Har ikke Hektor brændt jer talrige borge af okser og lydfri gyder? Selv nu, efter hans død, vil I ikke forunde ham frelse, så hans hustru, hans mor og hans søn og bedagede fader, Priamos selv og hans folk fik ham hjem og kunne berede bålsvær for ham og hædre hans liv med begravelsesofre. Og det er vers 23-38, side 381, og det viser igen uenighederne blandt guderne, men også den her medynk, som Apollon viser over for Hektor og hans efterladte. Yes, Katrine sagde også lige før, at der er noget hjem ud hjem, altså renkomposition i miljøet. Udover det Katrine sagde, så er der også, kan man sige, fra starten til slutningen af bogen, der starter ud med, at Chryses kommer hen til Akajernes hurtige skibe og vil købe sin datter tilbage for tandløse gaver af Agamemnon. Ligesom at kong Priamos til Akajernes skibe og vil købe sin søn tilbage for tandløse gaver. Det sker så lidt en ændring i første sang, hvor det krydses, der får han så ikke lige lov til at købe datteren tilbage, så egentlig med det samme, mens at Priam også får lov til at købe Hektor tilbage af Achilles. Yes. Der er også mange smykkende adjektiver, som er et af de centrale oralpoetiske træk. For eksempel er der jordens ryster Poseidon, den rå Lyde, gudinden, den liljearmede Hera, osv. osv. Det er meget typisk for eposgenren, at der er mange smykkende adjektiver. Det er for at skabe et slags kunstsprog og for at gøre Rhapsodens fortælling lidt længere. Desuden er der også lidt patronymikon, som Phoebus Apollon og Pallene Achilles. Vi kommer til at savne dig, Maria. Du har været en rigtig god lærer. Ja, held og lykke med fødslen. Ja. Hej. Vi glæder os til at høre, det starter med M. Ja. Du må lige skrive navnet til os. Yes. Hej.